godt græsbold. Dommeren, rutineret engelsk dommer, Keith Hackett hedder han, 44 år, har været dommer siden han var 15 år. Og her tager den i gang. Han tager selvfølgelig de rød-hvide dragter, grækerne i blot. Og jeg sidder med forsvaret Apostolakis, med nummer 10, den genkommende anfører Mitropoulos. Han var i karantæne i grækernes foregående kamp. Alligevel klarede de 0-0. Det var Mitropoulos, der scorede mod Danmark, da vi mødte dem i oktober i Athen. Og spillede 1-1. Nummer 2, Apostolakis. Nummer 5 er det John Larsen på det danske hold. Der passer grækernes farlige Saramakos. Kaster indkastet. Luxen hælder væk. Luxen, der spiller sin landskamp. Ja, vi har jo fået resultatet af eftermiddagskampen mellem Rumænien og Bulgarien, og den understreger bare, at vi skal vinde den kamp. Ja, det har vi jo. Og selvom den blev mindst mulig med en 1-0 sejr på hjemmebane til Rumænien, så giver det altså 2 point, og det er helt klart, at det er ens betydende med også 2 point i aften til Danmark, for de to afgørende kampe finder sted mod Rumænien til efteråret. To for her i Københavns Idrætspark i november. Måske den helt afgørende kamp for den endelige gruppeplacering i november måned i Bukarest. Vi kan jo godt male det op sådan, at Danmark skal vinde i aften. Det regner vi også med, at de gør. Sivebæk med op for at hjælpe ham. Godt taklet af John Sivebæk, og så Brian. Og mens vi venter på det hjørnespark, kan jeg da lige fortælle, at hvis Danmark vinder i aften, så skal vi have 3 point i de to kampe mod Rumænien til efteråret for at kvalificere os til Italien. Ja, for at være sikker på det i hvert fald. Ja, det er anden pladsen, du tænker på. Men der er vi jo i skarp konkurrence med eksempelvis Holland og Sverige fra de to andre fireholdspuljer. Skindkast. Saloidis nummer 6, der havde hovedet på. Det er John Sivebæk, der kaster. Jan Jensen. Tænding der. Metropoulos. Så skal vi passe på, han er farlig over i venstre siden. Nummer 11 her, Tian Takis. Farlig gennembrud i venstre side. Også farlig aflevering. Godt spillet af Kent Nielsen og John Jensen. Ja, kan vi få disse optimistiske ryk i højre siden til at splitte det græske forsvar? Og vi også så Sivebæk imod Bulgarien. Flemming Poulsen var til Danmark foran. Andet danske hjørnespark inden for de første 2-4 minutter. Sektian Bartram. Farligt skruet hjørnespark med venstre benet, men vælger det korte til Brian. Flipling, det er nummer 7, Saravakos. Dansk pressspiller, han er ikke offside på Jan Laudrup. Men Poulsen er inde på midten. Han skal helt over modsat. Han når på lukket sig selv der, så han ikke kan foretage det lange skift på Jan Laudrup. Nu sparker John Larsen lige ud, Saramakos. Det er Hackett her, en af de få engelske dommere, som har dømt 2 engelske pokalfinaler. Generet her udstråler også en dejlig autoritet, synes jeg, i hele sin størrelse og kontrafag. Skrubbel også i luften. Og det højere end Kent Nielsen, så er det Samaras. Nummer 9. Og så skal Sivebæk væk.
ud af nummer 3, Katsi Atanasio. Jeg ved ikke, hvorfor han får boldbørøren ret mange gange, så brækker jeg tungen i hvert fald. Jakokos Hatsiana Tanasio. Han er til mig, jeg siger. Morten Olsen. Bare træt mod med venstre siden. Stikning til Morten Olsen. Den Poulsen. Michael Laudrup. Og en stikning til Brian. Ikke offside. Dommeren havde med det særlige øjnene ude på sin linjevogter. Og var meget tæt på det første af hele rødre mål i dansk fodbold. Brian Laudrup her. Og målmanden Ivanovopoulos får altså Olli i år. Men allerede nu har vi jo fået eksempler på, at vi i dag kører med to typiske wingbacks. John Sivbæk med nummer 2 i højre side, og Jan Bartram med nummer 6 i venstre. Og det skulle betyde, at midtbanen får så meget plads, hvis de to kan sprede det græske forsvar. At der bliver plads til midtbanen, og dermed også, at vi kan få organiseret spillet og komme frem til nogle afslutninger. Vestmark har gået Metropolis mod Kent Nielsen. Larsen frem til Flemming Poulsen. Ikke frispark til Morten Olsen. Plads til Katia Tanasio. Og John Jensen, men der er fordel 3, siger dommeren. Og Rode Papadopoulos. Og så skal Morten Olsen i luften. Salamakos. Der måske lakkes. Glimmerne afleveret til Samaras. Og komme ned i defensiven og hjælpe til, at det kan lave. Takis. Godt plukket ud af Peter Schmeichel. Så rykker Brian Laudrup. Så kender en anden fra Brøndby's klubhold. Poulsen prøver at komme ind i et hul. Det kommer han der, Flemming Poulsen. Og så skal han. Godt sammenspil, godt dansk kontraangreb på Peter Schmeichels lange udkast. En herlig stikning fra Brian Laudrup. Flemming Poulsen kommer næsten fri der, men Manola skal takle. Det er kun et spørgsmål om Flemmings skridt havde passet lidt bedre end den græske forsvarsspiller. Det var virkelig godt angreb, danskerne kom med her. Hjørnespark fra Jan Bartram. Nu er det så det fjerde danske. Har i øvrigt haft held til i Bundesligaen et par gange at score fra højre side med disse skruede hjørnespark. Måske får vi et mere her. Ja, han har i hvert fald fået gjort målmand Ekonomopoulos lidt rolig. Det er bestemt ingen skade til. God dansk start med to virkelig store chancer inden for de første 8 minutter. Ja, men vi skal jo også i dag lægge spillet offensivt an. Det er helt klart. Og det, der gør vores offensiv så betryggende i dag, det er Morten Olsens tilstedeværelse, hans rutine, udstråling og øjeblikkelige form bør
garantere, at både Flemming Poulsen, Brian og Michael Laudrup kan lægge så meget vægt på det angrebsmæssige og direkte spil, at det betyder mål nok til dansk sejr. Så har vi en herlig arbejdsbil på midtbanen, som John Jensen til at tage, vil sige, det sure slid for Poulsen Michael Laudrup. Nøje over, jeg synes også, at vi allerede har set, at når Morten Olsen går med frem, så ryger John Jensen ned bagved som en slags gardering. Og derved så skulle der altså også være plads til Mortens kreative kræfter. Så er der Vakos. Ja, dommeren har fløjtet, og et eller andet næppe ved opfattet, og det er helt op midt på banen. Det går en forseelse. Dansk frispark. Morten Olsen. Med luften af John Larsen, og så Michael Laudrup. Ja, det er godt. Også gået godt i position her. Men bare tak. Flemming Poulsen inde på midten. Og det er John Jensen. Skal bagud til Sivudæk. Sådan. Michael Laudrup. Brian. Dejligt at se, at både Michael og Brian virker vældig veloplagte. De er det 10. brødrepar på et dansk landshold. Det 6. som har spillet på holdet på samme tid. Jo. Det nævner navnet som Christian og Niels Middelborg, Arne og Ejert, Kleven, Erik og John Jensen fra AGF, Henning og Kai Fransen fra Fremad Amager, og Jan og Bjørn Petersen jo fra Vandløs, som var de seneste på et landshold sammen. Ja. 15 år siden, og nu er altså Michael og Brian. Fedt Mavridis. Nummer 3, Garcia Tanasio. Farlig ved grækkerne, som er vel enige, at de helst vil spille det samme spil, og også er bedst til det spil, der passer det danske hold bedst, nemlig det rolige spil afløst af hurtige kontra. Ja, og når de eksploderer, så går det jo stærkt, og derfor så gælder det om for vore ikke at blive for overmodige og give dem plads, fordi så dårlige er de altså heller ikke. Vi har set flere eksempler allerede på, hvordan de har fået for meget plads, synes jeg, i venstre side til deres angrebsopbygninger. Ja, det er ligesom om, der ikke er nogen markering på nummer 3. Her nederst i billedet med masser af plads til alle sider. Det er også ham med det svære navn. Det kan være, at Sepp Piontek ikke rigtig har kunne fortælle nogen, hvem der skulle tage ham. Lars Olsen tilbage med anførerarmbindet. Efter halvåret blev til Morten Olsen i Bulgarien, da Morten rundede de 100 landskampe. Solsen godt i luften, så Kjeld Nielsen, Sivebæk. Lars Olsen med over midterlinjen for første gang. Og Laudrup. Kommer det hårde græske spil i oktober i Athen, så er det, tror jeg, på sin plads, at advarslerne falder hurtigt. Der var i hvert fald slet ingen tvivl der. Det er jo decideret et spark på Brian Laudrup's ben. Sivebæk ude for sparket. Kent Nielsen, der fyrede højre kanonen af. Jeg ved ikke, om grækerne kender resultatet fra Bukarest, men
Så vidt jeg kunne forstå på Sepp Piontek i går, så ville han ikke orientere de danske spillere om situationen inden kampen her. Det er jo den slags ting, man altid kan være inde i nogle overvejelser af, når man er træner. Om det nu virker ansporende, eller det giver spillerne nerver. Han gjorde det for nogle år siden i en kamp i Wales, og det påvirkede spillet negativt, så han derfor ville han tabt i Danmark med 1-0. Også i en VM-kvalifikationskamp. Samaras. Nummer 7, Salamakos. De to klubkammerater fra Panathinaikos. Som jo ikke holder danske Claus Nielsen ud af Panathinaikos hold. Også forrygende. Godt angrebsspiller effektivt. 17 mål har de scoret til sammen for Panathinaikos. Her nummer 3. Og igen Samaras med nummer 9. Han tager mod Magnus Grubb, John Jensen, men hans egen spillestil er også meget, meget kompromisløs. Det er i hvert fald en af de sjældne gange, hvor John Jensen får et frispark. Han er en af to på det danske hold, der har advarsler i forvejen. Og så slet ikke forholdsvis. Det er den første kamp, som også er spark på to gange. Frilov. Danske angreb kører med Flemming Poulsen helt fremme, og Brian Laudrup helt fremme, og så Michael Laudrup lige bagved. Og det betyder, at disse tre kan veksle. De kan nemlig dække alle de tre offensive pladser. Det skulle betyde færre prøver for det græske forsvar. Fint samspil i højre side mellem John Jensen og John Sivebæk. Koksen Manolas mod John Sivebæk. Nielsen prøver at møve sig vej i det græske strafsparkfelt. Og Jan Laudrup. Spillet 18 minutter, stillingen stadig 0-0, men to store chancer, og de har begge været danske. Til Brian Laudrup og til Flemming Poulsen. Poulsen. Bartram har længe ventet herovre i venstre siden på at få åbnet spillet, og så Michael Laudrup. Bartram overlapper, glimrende samarbejde der igen af de to. Skal helst. Og der er med venstre benet. Men Bartram. Det mærker dommeren helt over ved Åstedet. Meget bevægelig dommer, Keith Hackett. Og har der også allerede nu både sat sig i respekt og vist sin autoritet ved sine andre kendelser. Larsen hele tiden. Og grækernes første hjertespark her efter 20 minutter. Der har været talt meget om, at grækerne mangler motivation. Det tror jeg ikke på. Selvom deres turnering er færdig, så spiller de græske spillere naturligvis for at blive fast på det landshold, der også efter denne VM-kvalifikationsrunde skal køre videre.
Papadopoulos. Så Kostunakis. Han har jo fået en ny træner for godt en måned siden, Georgiadis. Og han ja, det er Brian Laudrup spillet af Michael Laudrup. Så bare Tom. Så Flemming Poulsen kommer her og overtager bolden, og i sit ryg går han forbi den græske spiller, men rammer nok lidt for meget med ydersiden på dette skud. Man kan også se, at Brian Laudrup slet ikke er nået frem til at modtage en aflevering. Flemming Poulsen kan kun forsøge selv, og det skal han også i den position der. Men det går så uhyggeligt stærkt dernede, at der skal ikke meget til, før det bliver lidt upræcist. Med den nye græske træner, som jeg talte om, har fra starten sagt, at det gælder for grækerne. Det er nok så høj grad næste kvalifikationsturnering til næste europamesterskab. Den er VM-kvalifikation. Ja. Ikke store for grækerne. Bare tak. Han har frisk bak. To forsøg af Apostolakis. Det er jo interessant at se både Bartram, men også Flemming Poulsens måde at løbe på. De løber, skal vi sige, kantet, og derfor så får de altså mange frispark på grund af deres uregelmæssige driblefasong. Modsat eksempelvis Michael Laudrup, der jo har en glidende bevægelse, og derfor mange gange er nemmere at læse for modstanderne. Poulsen. Laudrup. Om, at vort hold forsøger at lade grækerne komme lidt frem, så vi kan få noget plads. Det er også efter kontraangreb. Det er der, vi har haft vores største chancer, og det dur ikke at lægge det ensidigt andet med pres. Men her skulle der være en mulighed. Michael Laudrup, gode driblinger. Brian, en halv chance, som bliver afværget af Manolas. Han kan godt prøve skuddet. Han er ikke rigtig tryk på det. Det så også ud, som om han stakkede i jorden. Spæmmer sig i hvert fald. Han har haft nogle problemer på det seneste med sit højre knæ. Ja, det er jo netop der, vi har et af vores problemer. De manglende langskud, der skal være med til at lokke modstandernes forsvar frem, så vi kan komme i gang med vores kombinationsspil lidt længere fremme og ind i grækernes centerforsvar. Men det er ikke svært at få øje på spillere på det danske landshold, der er frygtet for deres langskud. Går der vel halvvejs til første halvleg uden scoring. Chancerne har fået lidt udelukkende været til det danske hold. Godt arbejde af Brian Laudrup i defensiven. Godt rykker Flemming Poulsen. Brian er med ham. Kommer der. Og så er den der. Ja, yeah, Brian Laudrup! Noget der lige ved en chance, som var væk. Og lige ved, at han også vil lave sig nok. Den lille 20-årige lillebror Brian. Og efter 25 minutter knapper han ham, har han haft Danmark fortjent i spidsen på den lille stikling fra Flemming Poulsen. Ja,
bevægelse af så ung en spiller. Det her for øje på bolden, ser chancen er der. Det er ikke noget perfekt skud, men nyt med det. 1-0 til Danmark. Der er spillet 25 minutter. Og det gode ved det mål, det er jo, bortset fra at vi kommer foran, det er den hurtige reaktion. Brian viser ved, at han til synligheden har tabt bolden i taklingen med den græske forsvarsspiller, men hurtigt vender han rundt og ser, hvad der skal gøres, og klipper til den. En helt perfekt start, og nu må det ganske enkelt ikke glippe. Ja, det kan måske lokke grækerne lidt længere fra Kovane, hvis de er interesseret i det, vil jeg mærke. Det er langt brugt. Tredje landskampmål. Hans første var jo også mod Grækenland. I den olympiske hjemmekamp. Aarhus, som blev vundet med 4-0. Og i april sidste år. Og så Flemming Poulsen. Typisk for Flemming Poulsen. Ind i strafbakfeltet. Michael Laudrup har lukket inden for midten. Helt tydeligt, at grækerne er bange for at komme til at lave strafspark. Så snart Flemming kommer ind i feltet, så er de bange for at sætte en takling ind. John Sivebæk ser ud til at have fået et skrum. Så være på inderlåret, han går og ømmer sig bare. Det er ikke en lystenskade, som så mange moderne fodboldspillere lider. Godt i øjeblikket, John Sinebæk er udenfor til behandling. Det er jo til at være en lystestad i før. Det er jo fatalt, netop med hans spillestil med disse ryg. Ej, der kommer meget sent det flag fra linjevogteren. Det skal falde i samme øjeblik. Afleveringen falder, det gjorde det slet ikke først, da Kent Nielsen tæmmer bolden. Flager linjevogteren. Brian Hill her sidder. John Sivebæk for behandling. Ja, der så Ture Jonsson. Der var heller nok på også. Den nye læge, Vågens Brødsfelt, er der også. Kim Vilford er i gang med at varme op. Og John Jensen er gået ned for at lukke i højre side på John Sivebæks plads. Det er langt op. Har vi netop John Jensen nede ved den græske nummer 11. Siam Takis. Så nummer 8. Og den skal væk den der. Det gør Lars Olsen lige fra næsen. Dobbelos er grækernes første dejlige chance. Efter 28 minutter med godt kommet ned af Lars Olsen og John Sivebæk i øvrigt på banen igen nu. Det er Marcos Velakis. Ikke John Sivebæk er tilfreds med, hvordan det går. Jeg hørte, så han rystede på hovedet og gjorde tegn til holdleder Carl Johansen. Det vil for det også ved at opføre sig af træningstøjet. Det er lige sat ind i sin 21. landskamp. Udskiftning, hvis dommeren når at opdage det inden Jørgen sparket. Det gør han. Tim Vilfort på banen. Han har ikke spillet en hel landskamp siden kampen mod Sverige i august sidste år. Sivebæk kunne ikke fortsætte, desværre. Men lov.
idé med to mand til at tage hjørnesparket. Der er to grækere ude for at dække op, og det skulle give mere plads derinde til eksempelvis Kent Nielsen. Det er langt op. Der er fløjtet for frispark. Det må den græske mål med. Det er Milford. Kendt som en ihærdig arbejdsom spiller med dejligt blik for spillet også. Han skulle være hurtig nok til at kunne følge med nummer 11, Tian Takis. Der er ikke den danske højre side. Placeringen fra yderforsvar er nok ikke favoritplaceringen. Vilfort har i hvert fald direkte overtaget John Sivebæks position. Og det er rigtigt, som du siger, Svend. Det er en påpasselig spiller, Vilfort. Nu vil vi så se, hvordan han kan slippe af. Eller fra opgaven i det offensive, hvor han så skal spille indtil nu har været meget baseret på Sivebæks fremstilling i højre side. Kommer Hackett på plads for 3 meter fra stedet, hvor frisparket bliver begået. Betryggende med så vågen en dommer. Så rigtig set fremstød. Vilfort med. Han er ikke varm, kan man se, på hans store, lidt klodsede bevægelser. Han er simpelthen ikke gennemvarm. Han kan heller ikke være sådan noget. Det, der gælder om for en spiller som Vilfort, når man bliver kastet ind i kampen, det er ganske enkelt de første 5-10 minutter at spille sikkert, vende sig til, at man er med, og så frem for alt ikke smide bolde væk. Det giver nogle dumme nerver, som det kan være svært at komme af med. Fra den danske udskiftningsbænk, at efterhedsatsynet er en udskiftsskade, som betyder, at Sivebæk har måttet forlade banen. To og frispark, han laver nummer 11, Tian Takis, som er den som er. Godt dansk spil, men det er netop i den slags angreb, man godt kunne tænke sig en gang på at få det afsluttet med eksempelvis et langskud. Peter Schmeichel, så får han hjælp her. Larsen. Vilfort ligger ude i højre siden, hvor Sivebæk lå og prøvede at åbne. Emil Poulsen. Peter Laudrup. Vilfort.
Ja, den er godt nok spillet, det er Vilfort. Rathap. Og Flemming Poulsen. Lige ved at slippe fri. Rian Laudrup. Og ikke frispark. Det er et forsætligt vindspil, mener dommer Kees Hacke. Absolut relevanteret. Der kommer John Jensens glidende tackling. Okay, han får også fejret grækkerens ben. Den er godt. Det spillet er Vilfort til John Jensen. Morten Olsen frem til Brian Laudrup. Ja, også i aften ser man eksempler på, hvordan Morten Olsen med, skal vi kalde det, små midler, går og holder det danske spil i gang, og frem for alt er med til at være en sikker station i vores opspil hele tiden spilbar, og skubber den så hen til en fri medspiller, som det var tilfældet før, da han fandt Vilfort, og vi fik dette angreb i gang. Det er pudsigt at se, når Morten stikker disse dybe stikninger, at det er så sjældent, at den spiller, han vil ramme, er i offside-positionen. Så Morten har præget det danske offside-spil igennem mange, mange år nu, og han ved, hvordan man overlister sådan en offside-spiller. Derfor ja, Brian Laudrup ikke offside, da han får stikningen af Morten. Han ligger på ryggraden af gamle Olsen. Bare tak. Michael Laudrup. Den Poulsen, og så Michael Laudrup ind over målmanden. Nej, strækker sig lige i sidste øjeblik, da Nikolaj Popolos kommer frem. Godt set af Flemming Poulsen, men desværre så er han nødt til at spille bolden med ydersiden, og derfor så skruer den væk fra Michael Laudrup her og springer ind mod målmanden. Så Michael har faktisk ikke en chance for at loppe den over ham. Igen Flemming Poulsen nede og hjælpe midtbanen, som til vanlig en stor arbejdsindsats. Der mangler 7 minutter af første halvleg. Dansk fortjent føring på 1-0, som målet er Rian Laudrup efter 25 minutter. Ja, vi kunne godt have haft både 2 og måske 3 mål, men i hvert fald 2-0 skulle vi da have ført nu. Men Svend, jeg tror ikke, vi har scoret 2 mål på denne bane, siden vi vandt over Sovjet i en betydningsfuld kamp. Jeg er bange for, at du har ret, så. 2 mål, det er indimellem er gået ganske godt på udebane, men okay, der er lang tid igen i den her kamp, så det kan da være, at der kommer et par stykker senere. Vi har spil til det i hvert fald. Spillerne sig, som de skal. Og her kom desværre den græske udligning. Et øjebliks blottelse. Og Saravakos udligner til 1-1. Lidt for nemt at komme igen vort centerforsvar. Det er helt klart både opdækningen og opstartningen, der passer. Lad os prøve at se, hvad der slik
efter. Lad os se her. Prøv at se over bagved Lars Olsen, der markeringsspilleren følger slet ikke med derned og dækker den græske spiller. Jeg tror, det var lidt kommet op. Så er det nummer 5, Lavridis, der kom med bagfra. Det er så sådan på hårdt arbejde igen for det danske hold. Og Flemming Borgsen laver frispark. Her var det et tidspunkt. Med en udligning 5 minutter før halvtid. Vi har en efterlysning. Svend Åge Thomsen fra Tisted. Ja, skal vi kalde det en omtrent 100% udnyttelse af de græske muligheder. Og i hvert fald så kan det danske hold, der er langt fra at være tilfreds med, at stillingen kun er 1-1. Både efter spillerchancer burde vi have været foran med 2-0. Godt skift af Bartram over til Vilfort. Flemming Poulsen. Det er kommet hjemmen, og Jan Bartram har scoret. Og det er for Jens Havnbrug, der flyttede sig og skabte plads for Jan Bartrams skattede landskampmål. Og Danmark igen foran. Måske det vigtigste af de to mål, det her. Det kommer helt rigtigt 2 minutter efter den græske udligning. Ja, nu har vi jo indimellem snakket om Jan Bartrams venstre ben. Det skal vi naturligvis være gevaldigt glade for i den situation, for det er en meget, meget svær bold, han skal ramme præcis, så den går i nettet. Og der ser man så, at netop på grund af, at han normalt kun spiller med sit venstre ben, så er han så helt suverænt til at ramme bolden med det ben, og derfor så er vi altså foran 2-1. Det var meget godt, det var Jan Bartram, der kom der. Fået sit første mål imod Island i september her i Københavns Idrætspark. Men det her mål må vel nok siges og kan vise sig at være 10-dobbelt så vigtigt, som det mod Island. Alene fordi der nu bliver noget positivt i stedet for noget negativt at tale om. Så var det et sejrsmål, det endte nemlig med 1-0. Nu vil jeg håbe, at det samme bliver gavet i dag, selvom man slet ikke har noget imod det. Det var jo den kamp, der kun trak 6.000 tilskuere lige foran de olympiske lege på en måde. Der scorede 2 mål i Københavns Idrætspark for første gang i 3-4 år. Ja, og den danske offensiv kan vi kun være tilfredse med. Der er et bevægeligt spil, og
hvor frontløber og midtbanen har virkelig spillet levende og direkte og godt fodboldspillet, så kan man godt nære et par betænkelige heder, når vi snakker om spillet i centerforsvaret. Håndgrebene har været farligere, end de egentlig burde få lov til at være.2-1 til Danmark efter de første 45 minutter. Og det er nummer 2, Apostolakis, som har forladt banen, erstattet af Georgis Savidis, ligesom Sepp Piontek sagde, da han omtalte Savidis, en spiller, der hovedsageligt opererer med venstre ben, minder ham en hel del om den unge Wolfgang Oberath, det vesttyske landsholds midtbanedirigent i mange år. Flemming Poulsen spillede godt fri af klubkammeraten Morten Olsen. Men en svær bold at afslutte på der. Men helt klart, fordi de to kender hinanden, man så, hvordan Flemming Poulsen rykkede væk fra straffesparket og trak en græker med sig, og så ligger Morten Olsen bolden der, hvor han lige havde været, og det ved Flemming, så vender han rundt, og så er han fri. Bartram, Kenneth Nielsen med fremstød, det er sjældent at se. Og han får også frispark i situationen. Og her kunne jeg godt tænke mig at se en Lars Olsen forsøge sig direkte efter dette frispark. Det ligger stedet, ser rigtigt ud for ham. Der har vi i hvert fald frisparket, hvor de river Kenneth Nielsen omkring. Og han er svær at flytte, det kan jeg love for. Og det er også Lars Olsen, der er med fremme. Ved bolden står der sammen med Bartram og Michael Laudrup, kommer Morten Olsen til. Men det er rigtigt, jeg tror, det var mod Bukarest en gang, han scorede i Europacupen. Den kombination fungerede i hvert fald ikke. Og det vil sige, at nu der skal have mulighed for græsk kontra. Og det er Papadopoulos. Og nummer 7, Saravakos. Rolig, Morten Olsen, rolig. Og det er smart, det er meget roligt. Ja, det er den slags ting, vi ikke må sløse frispark væk, når det er os, der kan være spilbestemmende i sådan en situation. Foxen mod Michael Laudrup. Og så Flemming Poulsen, igen er han alene, igen fra en svær vinkel. Flemming har været en anelse uheldig, når bolden har taget et uregelmæssigt opspring, og det er også det, der smider ham her. Han er faktisk hurtigere end bolden, og derfor er den svær for ham at få med, for ellers så ville han have været fri på dette frispark fra Lovmans. Nummer 9, Samaras. Endnu en græsk reserve varmer op. Nummer 13, Kalitsakis. Forsvarsspiller. Og det ser ud til at være en fører Metropolos, som skal tages ud. Grunden til hans forsinkede ankomst har åbenbart været, at han er blevet behandlet i omklædningsrummet for en skade. Nye mand, Savidis, Georgis Savidis hedder han. En kort, Morten Olsen, Michael Laudrup.
Savidis. Ali Samaras. Papadopoulos med i højre siden går ind i en offside. Og her kommer så den anden græske udskiftning af de to, som de må foretage. Han fører Mitropoulos skal ud. Og det bliver nummer 7, Salavakos, der overtager anførerbindet. Og to udskiftninger, det er, hvad der må foretages i disse VM-kvalifikationskampe. Og han humper også ud, Mitropoulos, til yderligere behandling i omklædningsrummet. Det var først og fremmest om at få ud over det danske opspil, gør grækerne møre. At vi ikke forærer den bold i situationer, der er unødvendigt, og dermed gør den bedre, end de egentlig er. For eksempel i sådan noget snedt spil. Godt opfattet af John Jensen. Godt stukket til Brian Laudrup. Og han får ikke taget det afgørende træk, Brian Laudrup, og derfor når grækernes Papadopoulos også lige akkurat og takle ham. Og bolden under kontrol, og så skal han lige til at tage det afgørende træk. Og det når han ikke. Der har han bolden under kontrol, og så skal der komme et træk mere, men der kommer også Papadopoulos. Vilfort forsøger at finde nogen at kaste til. Flemming Poulsen. Vidis har markeret sig her fra starten. Og med en god konstruktiv midtbanespiller. Markering af Søren Larsen. Den rykker bare Tram godt med venstre siden. Ja, vi må sige, der er drev i Jan Bartram, når han stæser deroppe af på sin karakteristiske facon. Virkelig med til at rive grækernes forsvar op. Og så er det en kæmpe fordel for ham at have en spiller med Michael Laudrups overblik. Det har fungeret utrolig godt deres samarbejde. Der har været i hvert fald i flere perioder i første halvleg nogle klassiske overlapninger, hvor vi har brudt igennem på venstre fløj. Netop med de to spillere i hovedrollen. Det er så vigtigt med den fart, Bartram kommer med, at bolden bliver spillet lige nøjagtigt på det rigtige tidspunkt, så han kan løbende arbejde videre med. Frispark her er John Larsen. Det er ikke til at tage fejl af mod den nye anfører, Salamakos. Han har det netop, Salamakos. Vilfort, Michael Laudrup. Poulsen fra i venstre siden. Men der var ingen tvivl om, hvad han ville der med Nomos. Han ville stoppe Flemming Poulsen, ja, som havde fået foretaget sit træk. Det kan man jo tydeligt se. Og Flemming havde set, der var hul bag ved ham. Så helt klart, at det skal give det røde kort. Og heller ikke nogen som helst tvivl hos dommer Hackett. Men han er svær at få fat i på relevanteret vis, Flemming Poulsen, på den facon, han rykker på. Men det er kun derfor, at han også er så farlig. Blandt andet og er stor aktiv også for sin vestjyske klub. Bartram
Bartram skal sparke frisparket. Og Kent Nielsen skal afslutte det. Kent Nielsen fremme. Og scorer sit andet landskampmål. Det tog næsten tre år inden han fordoblede sin målscoring. Med et perfekt hovedstød på et lige så perfekt frispark fra Jan Bartram. Og en, det vil sige, absolut færre straf for et groft frispark for grækkerne her. Tak for hovedstød og Kent Nielsen. Det er den bedste måde at starte med fem slags frispark på. Bartrams skudde frispark og ramt klokkerent med hovedet ned i det fjerneste målhjørne. Det kan ikke være bedre. Han fører i 3x, og det kan så vente lige til meget mere. Kent Nielsen fra Midtland. Mange målscorer i september for tre år siden mod Rumænien i den en af de olympiske kampe, hvor den ene endte 8-0, Kent scorede nu i den anden, som endte 2-1 i Rumænien. Og nu er altså også mod grækkerne. Føring 3-1. Og du har sat med Peter Smeichel. Farligt græs fra en score, og så mulighed for kontra. Flemming Poulsen og Seitz på Brian Laudrup. Men ikke dømt. Og i stedet afslutter Flemming Poulsen. 4-1. Flemming Poulsen i sin jubilæumskamp nummer 25. Igen på en perfekt aflevering fra Jan Bartram. Og de to har jo også fejret store triumfer på OL-landsholdet med hensyn til at lægge op til mål til hinanden. Fantastisk godt spillet af Flemming Poulsen. Overlapning. Bartram tager den med, og her hænger Flemming Poulsen i luften og hætter den over, hvor målmanden kommer fra. Et klassisk mål. Og der har simpelthen bare spillet 11 minutter af anden halvleg. Med kun 10 mand begynder grækerne allerede nu at ligne et hold i sammenbrud, og nu kan det måske begynde at ligne sovjetkampen. Og vi er tilbage i tidligere dansk-græske opgør her i Københavns Idrætspark. Der vandt vi for 29 år siden. 60-7-2 i Københavns Idrætspark. Der vil have noget lignende her. Det værste, der kan ske nu, er, at holdet bliver overmodigt, begynder at syske. Kampen i går blev to græske spillere udvist. Det er Laudrup. Kent Nielsen, den ene danske målscorer, så tager til Sepp Piontek fremme. Spillet voldsomt ud på sine spillere, og det kan jeg godt forstå, der er ved at være tendenser i øjeblikket til lidt for meget, som Kjontek kalder hæl og tog. Ja, det er naturligt. Der er jo de typer på holdet, Michael og Brian, at netop når man har den medgang, som et hold har i øjeblikket, så skal det tit være oversmart, og det er jo også virkelig at kigge på, når man fører 4-1, men netop på nuværende tidspunkt, så skal holdet vise klasse ved at dræbe grækerne, hvis man kan sige det sådan, på fodboldbanen. Grækernes andet hjørnespark i kampen. Han har haft 7 i første halvleg, og ingen har i anden halvleg, men det kan ikke være scoret 2-0. Så er 4-1.
Se hvor meget plads der pludselig er til de danske midtbanespillere. Ja, den er trukket længere tilbage på banen. Poulsen, Michael Laudrup, Flemming Poulsen går i position, ikke offside. Spillet er Michael Laudrup. Og der kommer Michael selv. Ja, det tror jeg du skal lade Hugo Sanchez op det der. Løbespring, Michael Laudrup. Kommer ind under bolden, og derfor stiger den til værs. Det får jo et Danmarks jubilæumskamp nummer 50 i VM-sammenhæng. Statistikken er negativ. 18 vundne, 6 uafgjorte og 25 tabte. Men det begynder at ligne en flot markering af jubilæet. Ja, det er jo i morgen, det er den officielle dag, og en bedre gave kan spillerne vel ikke give den gamle union. Ja, det er ved U200's jubilæum fra jeres i morgen. En reception på 9. Rumæniens målscorer i spidsen for gruppen er 7-1. Danmarks er i øjeblikket 8-3. Ikke dansk mål mere vil bestemt ikke skade. Fordi nu er det jo, at vi kan begynde at se lidt på den anden plads, der kan komme til at give adgang til VM i Italien, hvor vi jo tidligere har brokket os lidt over, at vort hold scorede for få mål sammenlignet med holdene i de andre puljer. Så 4-1, det er meget velkommen til. Østerholm vandt sidste år i april måned i Aarhus 4-0 over Grækenland. Der scorede Flemming Poulsen to gange, Brian Laudrup en gang, og så Claus Nielsen, der spiller i græsk fodbold, også en enkelt gang. Og så både Brian og Flemming Poulsen har også scoret her. Kommet ned med en glidende takling af Brian Laudrup. Og så har Flemming Poulsen en helt tyndel anden over i venstre side. Og ja, der er det på. Der er en ting, der har været en helt stor nydelse for mig i aften med det danske spil. Det er det, som også du har været inde på et par gange, Svend, at bolden bliver sluppet i et rigtigt øjeblik, når spilleren er i absolut højeste hastighed, og derved kan udnytte den fart, man kommer i bagfra. Her var det også Vilfort, der blev sendt afsted. Vi har set det mest typisk med Jan Bartram. Det er med til at rive det græske forsvar fra hinanden, og
netop i den fase, vi er i nu, hvor grækerne har fået en mand smidt ud, er det af stor vigtighed, at vores spillere flytter sig godt for hinanden, og på den måde trætter grækerne, der er i undertal. Michael Laudrup. Jeg synes, jeg spillede en af sine bedste landskampe i lang tid. Vi har set ham arbejde også godt i defensiven på midtbanen. Måske inspireret af den lille skub i ryggen, han fik i en avis af Morten Olsen. Det var en pensel. Den har han taget til sig. Kevin Poulsen. Det er jo tre danske makrosaver til opvarmning. Det er Henrik Andersen, det er John Held, og det er Lars Elstrup. Glimrende spillet af Michael Laudrup til Flemming Poulsen. Og så skal han et enkelt træk enten foran eller bag sin græske modspiller. Michael Laudrup. Brian Laudrup. De er ved at forsøge. Brian Friker. Sion Takis ikke fået meget plads over i venstre siden, og får det heller ikke her. Og Lundsen går i pakket som bander, og så til Brian Laudrup. Michael Laudrup er rykket fri i venstre siden. Ja, det er fristende det der. Stik nu bolden til broren. Gør det nu. Ja, nu er det for sent. Ja, man kommer for sent. Men okay, Michael fri. Jeg sad vi lige og tænkte på kampen mod Uruguay, så ja, det gjorde jeg. Ja, to store chancer her på det sidste. Jan Jensen. Ja, ja. Og netop det, at grækerne fortsat spiller med to skydespidser, altså to helt fange ved John Larsen og Kent Nielsen, det bevirker da i hvert fald. Ja, her har vi chancen, hvor Michael Laudrup forsøger at komme helt ned til, eller udenom grækeren, og så score. Men forsøger at finde målmanden ind her. Desværre går han til den rigtige side. Ja, det var 3 år yngre, Michael Laudrup i mål. Uruguay. Ja, og det jeg var ved at sige er, at når de spiller med to mænd helt fremme folkene, så er det klart, når de så oven i køber har fået en smidt ud, så skal det, hvis Vore griber det fornuftigt an, give et overtag og et overtal på midten, som vi simpelthen skal udnytte til at spille os til flere chancer end dem, vi lige har set her, så skal vi selvfølgelig også have den udnyttet. Spillerne skal simpelthen forsøge at brede sig ud, så det virker håbløst for grækerne at komme hen og få dækket op i tide. Patrick. Scoret et mål, lagt op til to andre. Her lavede det. Ingenting. Folk bliver spillet. En op til en takket, og jeg er tilbøjelig til at give ham langt. Her står jo i hvert fald godt placeret, men lad os lige se situationen her. Der er ingen tvivl om, at Brian bare vil prikke bolden for at... Grækernes ben er så højt oppe, at det forsætligt bliver til et benspænd, synes jeg. Ja. Hvor han prøver Brian ned. Der er efter min mening straffespark. Ja. Det er svært at få bestillingen 4-1. Flemming Poulsen. Kim Ilford! Ilford støder ikke ordentligt igen. Han er egentlig bolden, fra bolden ramme hovedet. Lad os prøve at se det her, hvor der skal anderledes smelt på, som der er Kent Nielsen ude til 2-1.
mere smæk på, men ellers det rigtige med at hætte nedad. Første hjørnspark i anden halvleg. Der er stadig 20 minutter af kampen. Nok forlænget af Kent Nielsen, Vilfort. Og nyt dansk hjørnspark. Ja, det er godt set af Bjørn Jensen. Godt set igen også, det er afleveringen til Flemming Poulsen. Han begynder mere og mere at minde mig om det her med de ting, han laver. De overraskende, de overrumplende ting, Flemming Poulsen. Ja, han får grebet til at tabe et skridt, og det er sort uheld, at han ikke får den sparket ind. Men det er jo simpelthen, fordi han ved, han skal have den uden for målmandens rækkevidde. Og i det her tilfælde, der gik den altså så også uden for mål. Men rart at se det danske landshold i den rolle, vi ser det i aften. Energisk, målrettet og indimellem særdeles fantasifuldt spil. Næste landshold. Hvis man udlader de olympiske kampe, så har vi faktisk ikke præsteret siden VM i Mexico, hvor det blev 6-1 over Uruguay. Også efter udvisning i øvrigt med Uruguay-spil. Michael Laudrup. Har været en anelse uheldig med de afsluttende afleveringer, men ellers så mener jeg, at vi har set en Michael Laudrup, der både har vilje, og der er mere drøv i ham i aften. Meget der tyder på, at Laudrup bliver den næste danske spiller i FC Barcelona efter Allan Simonsens karriere der. Står på spring fra, til i hvert fald til at forlade Juventus og FC Barcelona med Laudrups drenge idol Johan Cruyff i managerstolen. Ligner hans næste arbejdsplads. Flemming Poulsen. Og det er stukket til Michael Laudrup, der ikke var offside, da den kom. Kæmpe huller i det græske forsvar. Et af dem her. Og vores hold udnytter dem alle, men bare ikke den sidste vigtige fase med hensyn til scoringer. Fast lyder det Michael. Vi vil så gerne have Michael Laudrup i denne ene af sine gode landskampen for scoret. Men det gjorde i stedet Kent Vilfort. Og hvem tror de lader op til det? Kent en eneste gang. Jan Bartram. Kent med sine uhyggeligt gode hjørnespark. Kent Vilfort. 29. minut. Det er 5-1 til Danmark. Ja, netop disse indadskuede hjørnespark gør det egentlig også svært for angriberne, men godt timet her af Kim Vilfort, der dermed så fik taget lidt revanche for den chance, han brændte lidt før. Godt gået op. Og så kommer der en dansk udskiftning, og det er som en Jan Bartram, der bliver skiftet ud, fordi nu føler Sepp Jontek, at han har råd til at afprøve Henrik Andersens form. Henrik Andersen fra Anderlecht, der vender tilbage efter et års pause på det danske landshold. Afløser, synes jeg, kampens helt store spiller Jan Bartram, har scoret et mål, lagt op til tre andre.
Men det er i orden, og det der har holdt Henrik Andersen ude for landsholdet, har netop været, at Jan Bartram og Jan Heinze har fungeret så godt netop i venstre side. Men her kommer Henrik Andersen for første gang på nummer 12. Der er der også med sit venstre ben ud, særligt. Samme rolle som Bartram. Ud første boldberøring af Henrik Andersen udløser 11. danske hjørnespark i kampen. Jeg måske synd at tage Bartram ud, men de har en decideret kopi i Henrik Andersen, som du siger, og derfor en god og en fornuftig udskiftning på nuværende tidspunkt, hvor resten af holdet jo fungerer for træffet. Lad os så se, hvad han kan med venstrebenet over fra højre siden, Henrik Andersen. Poulsen med sit venstreben. Gabriel. Nej, Flemming Poulsen er tak. Vi kan Laudrup og Brian Laudrup for første gang i deres tredje optræden sammen for lov at fuldføre en landskamp. Kærligt. Det er godt. Det er en kamp, der passer godt til Michael Laudrup. Kamp for Danmark. Dominerer offensiven. Vinder en tackling. Typisk eksempel her på, hvordan Michael virkelig er gået ind også i det hårde arbejde med Michael. Så nu er det publikum af Morten Olsen op at score i hans sidste betydende landskamp. Og også han får lov at sparke, hvis han måske få straffespark. Henrik Andersen. Rigtig set. Rejste hold på det nærmeste. Det er opløsningen, der undtagen er Nico Novopoulos her. Målmanden. John Jensen. Med skud der, så Flemming Poulsen. Ja, det endelig ikke lykkedes John Jensen at score for Hamburg og Sportsforan, og han har sin daglige gang, men det er et virkelig godt skud, der præller af der. Og Henrik er på landsholdet. Så var det ikke ved gang for John Jensen at score på landsholdet. Stort det løftes, det var 8-0 med udmeldingen. Modløser, det er der ikke noget til, og det man så kan se at glæde sig over er, at danskerne fortsætter med målrettet spil. Og der må i de sidste 10-12 minutter være flere mål i godteposen. Det er Laudrup. Flemming Poulsen rykker i position. Det er lige på det her. Michael. Det er
trøst, der er Michael Laudrup til at score igen. Scorede senest i en turnering i Vesttyskland i kampen mod Spanien. Og flere gode forsøg. Offside, kæmpe offside. Første rumænerne forud for de to opgør, der bliver afgørende nu i denne gruppe. I oktober her i Københavns Idrætspark, Danmark, Rumænien, og i november i Bukarest, Rumænien, Danmark. Det er olympisk erfaring, at dansk landshold på toppen er olympisk. 38.500 er det officielle tilskuertal. Henrik Andersen. Han spillede 7 år i den belgiske klub Anderlecht, blandt andet sammen med Morten Olsen. Endnu et års kontrakt tilbage. Der er ikke mistet mesterskabet lige her med slutningen af turneringen på Midtjylland. Takis, der skal vi højre siden. Og så Kent Nielsen præcis frem til Michael Laudrup, løftet lige så præcis frem til Brian Laudrup. Og der kommer Lars Olsen, skal han også have lov at score? Ja, lige at sige, han burde have gjort det, men han så ikke løftet bolden over benet på målmanden. Ikke under Buffalo. Godt fremstød af Lars Olsen. Jeg lader os da endelig rose Lars Olsen, fordi han har set, at det kan betale sig at gå med frem i den situation, og så han ikke fik scoret. Men stadigvæk meget, meget levende angrebsspil. Danskerne udnytter virkelig, at grækerne er i undertal ved at sprede spillet og dermed skabe hullerne. Gruppen i øjeblikket 9-3 er ret beset bedre end rumænernes 7-1, hvis det skulle komme til de overvejelser om en afgørelse til allersidst. Det er John Jensen, der går op og opfanger en tjusket græsk aflevering. Og så Brian Laudrup søger at finde Michael. Og så finder han Michael. Han burde den også have været der. Ja, det er jo kunst. Det der, den kattepote aflevering fra Brian til Michael. Sønden, der ikke bliver scoret netop i den situation. Opvisning. Ja, han kan godt forstå, at han skal gøre. Der er en måde, at vi skal gøre det, der er to danskere.
sammen med Laudrup og Jan og Michael. Indskriver sig her i fodboldanalerne. Og den nærmest terroragtige indsats mod det græske forsvar. Henrik Andersen får scoret! Det første landskampmål. Et fantastisk oplæg fra Michael Laudrup, der lægger an til skud, og grækerne tror, der bliver skudt, og er derfor passiv, da han med en, skal vi kalde det, maskeret aflevering finder Henrik Andersen. Danmark foran med 6-1. Ja, man, der kan vi komme back til landsholdet, Henrik Andersen. Han har været inde i 11 minutter. Så i stedet for Jan Bartram, der jo også på den plads og i den position har gjort det godt. Det viser jo så, at afløserne er i orden til de forskellige opgaver på landsholdet. Det er landskamp nummer 15 for Henrik Andersen, der blev skivet af, hvis man kan sige det sådan, lige inden EM-slutrunden i Vesttyskland. Efter kampen i Ungarn. Det er ikke overbevisende. Nu vender han tilbage og altså med en scoring. Bedre kan det ikke gøres. Lad os se, om der er mere i det. Kent Nielsen har været helt suveræn i anden halvleg, både i sin oppasserrolle og i sit hovedspil, som afgjort ikke findes bedre. Irritationsspark. Og det luftbrug er... Dette drikker. Og offside på William Laudrup. Grækernes Hatzia Athanasiou, der fik advarsel, og det betyder, at han ikke kan være med i den næste kamp. Han har en advarsel fra tidligere. Mangler en 3-4 minutter af kampen, Svend, men jeg synes, at vi sidder og er lidt kede af, at en fodboldkamp kun var 90 minutter i dag. Fodboldopvisning. Men det her kamp har... Eller mangler, skal vi sige, det som Sovjetkampen havde for 4 år siden, nemlig den helt ubændige modstand, som gjorde, at selvom Danmark på et tidspunkt førte 4-1, følte man ikke, at den kamp var afgjort. Grækerne et desillusioneret opgivende hold efter udvisningen i anden halvlegs 8. minut. Er man også. Siden da har det været rent dansk opvisning. Samme cifre i øvrigt som sidst. Et dansk landshold til opvisning. Også efter en udvisning i VM i Mexico mod Uruguay. Til det cifrene 6-1. Brian Laudrup og smøde sig fri her. Og lagt over til Flemming Poulsen. Der venter denne knæk en meget stor international karriere, hvis han kan slippe for skader. Alt tyder på, at Brian forlader Brøndby her i sommerferien. Og enten det så bliver til græsk, vesttysk eller hollandsk fodbold. De store klubber i Europa står i kø for at sikre sig dette 20-årige supertalent. En oplevelse at se hans gazelle-agtige løb, hvor han springer over mod spillernes fortvivlede tacklingsforsøg, fremstrakte ben. Og det er det. Kent Nielsen igen, så lidt lukket af. Der har vi ham igen. 3-3. Nu bliver det 4-3, fordi Lars Olsen går godt med Flemming Poulsen. Nu kan Laudrup gå bagom ham, overlapper i venstre siden, og så er Lars Olsen klar på midten. Og 1 minut. Her er det John Larsen, der skyder med frem. Flemming Poulsen ude i højre siden. John Jensen overlapper. Jeg tager der ikke noget mere. Jeg kan ikke huske, hvornår vi sidst har scoret 2 mål på hovedspillet i en match. Fordi det har heller ikke været et af vores
specialiteter tidligere. Men to pragtfulde mål for hovedstød af Kim Friisen og Skjøn Vilfort har bare understreget, at det har været Danmarks helt store aften i København i Vestpark. Flemming Poulsen ind mellem to prikker, og så skal han have startet, og det går han, og det er fejret fra bolden. Og jeg synes ærligt talt, at Morten Olsen, eller Michael Laudrup, skal have overskudt det her. Helt klart, han bliver både væltet og skubbet om kul. Tredje gang, det lugtede af dansk travspark, men det var første gang, vi har fået det. Tidligere så har vi set det mod både Flemming Poulsen og også Erik Michael og Brian Laudrup. Tiden er udløbet for mit stopord. Skal Michael Laudrup have lov at score sit 21. landskampmål i sin 52. kamp. Han har fortjent det. Det er længe siden, jeg har set en så velspillende og motiveret Michael Laudrup på det danske landshold. Sikker, næsten sikker, scoring i hvert fald. Og Danmark på 7-1. Og så har begge brødrene scoret. Det er ikke sket i fodboldhistorien. Danmark i de 100 år, det har eksisteret. 6 gange har brødre været på samme landshold, men aldrig har de begge to scoret i samme landskamp. 7-1. Et flot, flot punktum for en super, super festaften. Det kører mig også i deres park. Ja, det er lidt kat med foden. Var det her, vi kan lave på. Jeg tror stadigvæk, at Jan Bartrams mål til 2-1 kort før pausen lagde grunden til denne opvisning her i anden halvleg. Og hans oplæg til 3-1 efter udvisningen. Og 7-1 til Danmark. Det betyder, at vi stadig er 1 point efter Rumænien. Men til gengæld er vi målmæssigt bedre end rumænerne. Målscorer på 11-3 imod rumænerne 7-1, men vi er altså 1 point efter dem, og det skal hentes i kampene til efteråret.